En lille film om installationen. Her er den helt almindelige tavle. Så er der sat sådan en skinne over der. En kabelskinne med en ekstra sikringsgruppe lige her. Og så går der ledning ud lige bag ved den. Så kommer den pænt ud der. Går hele vejen hen. Og ned der. Det kan blive lidt pænere, hvis man maler det i samme farve. Ellers er det udkaleret. Og så går det ind her. Og ned der. Og ind der. Og så sidder der sådan en boks der. Og lader løs. Og så tager jeg jo stikket med, når vi kører. Her er bilen. Det er flot.